lave Primeis med mig. Jeg var i Bilka den anden dag, hvor jeg lige faldt over de her små bærer til at lave is i. Og så tænkte jeg, at det kunne være sjovt at prøve at lave Primeis. Jeg ved ikke, om det er gjort før, men nu gør vi det i hvert fald. Hvad vi gør, vi tager de 4 standard Primes, jeg har købt, og så hælder vi lige hver sit bære her. Blue Raspberry, Lemon Lime, Tropical Punch og Ice Pop. Og så skal vi bare have låg på. Nu skal det bare i fryseren, og så venter jeg lige tilbage om 2 timer. Så er der Primeis. Lad os prøve at se på det. Wow. Okay, det er måske ikke sådan gennemfrossen, hvilket er lidt ligegyldigt, fordi det er is. Det er lidt irriterende, fordi det her det er faktisk en ganske udmærket is. Så Lemon Lime, godkendt. Tropical Punch, prøver vi nu. For helvede. Reaktionen siger alt, tror jeg. Puha. Ice Pop. Den har ikke særlig meget smag, den her. Ja, okay. Den smager ikke ret meget, hvilket stadig er bedre end den her. Nu mangler vi bare den her, men lige med den her, der har vi lidt et problem, fordi den sidder fast hernede. Lad os prøve. Den smager faktisk heller ikke ret meget. Jeg tror, den smager mindre end Ice Pop. Så fik vi ligesom svar på det. Tropical Punch. Blue Raspberry. Smager ikke en skid. Ice Pop. Smager heller ikke ret meget. Og så Lemon Lime. Den er faktisk en okay sodavandsis. Så er der da et eller andet, den kan bruges til. Vi ses i næste video.